Et socialt netværk er et link fra person til person, hvor man har mulighed for at dele informationer, musik, statuser og billeder mellem andre folk. Et socialt netværk fungerer ved for eksempel, at Peter er venner med Michael, som er ven med Jakob. På den måde, når Peter klikker på Jakobs profil, kan han se en fælles ven, som er Michael. Og så kan Peter blive ven med Jakob. På sociale netværk er det muligt at vise sine interesser ved at synes godt om en kendt, en film, en bog eller lignende. Der er f.eks. Anna her, som synes godt om Lady Gaga, og hun kan også godt lide at skrive mange statuser. Så er der Jørgen, som godt kan lide at chatte med singler, og Peter, som godt kan lide at tage billeder og feste. På den måde kan alle vise deres interesser og vise sig selv som person på nettet. Sociale netværk er også godt, hvis du vil finde en partner. Faktisk er det sådan, at hver 8. par i USA har mødt hinanden gennem internettet. Tag nu for eksempel Jane. Hun kan godt lide Lady Gaga. En dag stod hun tilfældigvis på Jakob, som også godt kan lide Lady Gaga. De kommer i snak, og tager sig måske også til en koncert sammen. Jane bliver ven med Jakob. De begynder at skrive sammen, og det bliver mere og mere kærligt, og de møder hinanden ofte, og til sidst er de i et forhold. Et andet socialt netværk er Twitter. Det er blandt andet muligt at opdatere via sms, hvor du blandt andet kan tweete billeder, og selvfølgelig skrive, hvad du laver. Du kan følge en masse mennesker, og en af dem med flest tilhængere er Lady Gaga. Twitter kommer af ordet tweet. Tweet betyder pip, og det er også derfor, at Twitters logo er en fugl. Og sådan kan de sociale netværk bruges.